Brødrene TK. Hvem er egentlig den rigtige TK, hvis man kan sige det sådan? Hvem fik det navn først? Jo. Så det er klart, det er mig, der er den rigtige TK. Men vi har da snakket om det derhjemme et par gange. Thomas, når Kasper han siger, at den rigtige TK her i klubben, det er altså ham. Hvad tænker du så? Ja, det tænker jeg selvfølgelig er en løgn. Ja, han blev født først, men det er jo mig, som hedder Thomas Christensen, og ikke Kasper Christensen, KT og TK. Så det er mig, den ikke er bedste. Hvad så, når der er blevet råbt efter ude på banen? Kigger du så næste gang tilbage over skulderen for at være helt sikker? Ja, jeg har lige været i tvivl et par gange her i de første års træninger, når der er blevet råbt. Jeg vil sige, jeg har da kigget over skulderen et par gange, hvor der ikke er blevet råbt til mig indtil videre, så det er lige med at finde ud af, hvornår jeg bliver råbt til hende selv. Hvor specielt er det der med, at nu er det stadigvæk forholdsvis nyt, men at det at kunne træne sammen med sin bror, som man har været sammen med hele sit liv? Det er fedt at have muligheden for at træne med sin bror, så overhovedet at kunne komme i tvivl om, hvem der bliver råbt efter det der er en positiv ting. Man har jo løbet derhjemme og trænet helt fra meget små sammen og løbet ud i haven og spillet op på de lokale baner. Så først bare komme ind til AGF sammen, og så senere nu har jeg trænet sammen med førsteholdet. Det er en kæmpe ting, synes jeg. Det er jo en kæmpe ting, og noget, som man altid lidt har drømt om. Man har håbet på, at det en dag kunne ske, og det er også noget, som ikke sker for spor mange, i hvert fald at begge to når det niveau, som vi har nået. Men ja, nu er man jo helt tæt på hinanden i omklædningsrummet også, og ja, det er specielt i forhold til de andre gutter, der sidder i omklædningsrummet, som ikke kender hende lige så godt. Når man træner med de andre, så er det ens kammerater, og det er nogen, man har kendt igennem nogle år her, men at have ens bror med, som man har boet sammen hele sit liv og brugt uendeligvis af timer sammen med, det er sgu lidt specielt, synes jeg. Hvad er de ting, som du godt kunne bruge mere af fra storebror, hvis det var, at du fik lov at vælge? Jamen altså, han er jo sindssygt klog for det første. Han er nok lige en del klogere end mig der, men så den ro, han har, og ja, den selvtillid, og den, det, han har, det er noget, som jeg i hvert fald ser meget op til. Han er vokset ekstremt meget de sidste par år, både på højden, men også spillemæssigt. Og jeg synes, det er imponerende, at han har kunnet fastholde hans spil med bolden, selvom han er blevet så kæmpe stor. Så det vil jeg sige, det synes jeg er ekstremt stort. Nu sad jo begge to på bænken forleden dag mod OB. Hvor specielt var det? Jamen, det var en stor dag, synes jeg. Også de gamle derhjemme, synes jeg, det var sjovt at sidde og følge med, når det ikke kun var mig, der var med. Når vi begge to var med, det synes de godt nok, der var lidt specielt. Ja, det var voldsomt. Noget jeg ikke lige har set komme lige nu her, men så på grund af de skader, der var i truppen og karantæne, så var det noget, der lige pludselig var der. Så ja, det var noget, jeg lige skulle bruge lidt tid på, at jeg lige skulle gå op for en. Og så med ens bror ved siden af en på bænken, det var sgu stort. Hvad ville det betyde at kunne træde ind på CS Park i startopstillingen? Fuld hus og det hele. Og I skulle gøre det som brødre ind på banen. Hvad ville det betyde? Ja, det ville være voldsomt. Altså, det er jo virkelig en drøm, som vil gå i opfyldelse. Så det håber jeg virkelig kommer til at ske på et tidspunkt, og jeg tror også på det. Det vil være det største, vi kunne opnå her, synes jeg, i AGF. Det vil være kæmpestort, så vi krydser fingre for, at det forhåbentlig kommer til at ske en dag.